skulle ikke være den der hardcore løbetur, der var i fokus. Det skulle være det her eventyrelement. Det er i hvert fald noget i den tur, jeg gerne vil have frem. Jeg er nok selvfølgelig nysgerrig af natur, og når man laver det, jeg laver, hvor du hele tiden er, hvor du presser din krop meget langt, så er du selvfølgelig nysgerrig efter at finde ud af, hvor langt kan jeg egentlig trække det ud. Jeg vil bare gerne vise, hvordan jeg har gjort. Jeg vil gerne fortælle, hvordan det er, jeg har gjort, og så vil jeg gerne vise det i mine projekter, som netop er det element, der hedder, jamen, det er jo fordi, det er sjovt. Nu jeg smører mine kugler ind i creme, så... Jeg tror, det var fodcreme, det der, men... Det er meget, meget dyre. Det skulle gerne være et projekt, som sådan vækker den der gammeldags interesse for at tage ud på et eventyr, hvor der sker nogle ting, som er ubekendte. Og derfor var det mere eller mindre med overlæg, at vi gik i gang, selvom vi ikke havde lavet 200% gennemprøvede logistikplaner og alt det der. Altså, vi startede jo turen med at måtte løbe en 12 km omvej langs asfalt, fordi at der var skydeøvelse. Hej, så. Det er en fin kasse, du har fået her. Ja, tak. Jeg sad lige og kiggede på et kort over øvelsesterrænet. Ja. Fordi jeg skulle have været ude og løbe der, det gør jeg selvfølgelig ikke. Så der løber hele vejen. Men prøv at høre, når du kigger på kortet, Ja. så er der ligesom en vej, man gerne må løbe igennem, cirka midt i øvelsesterræn. Må jeg godt løbe på det? Ja, det kan jeg godt, men den er lukket. Man skal følge Nørrebanevejen helt ind til... Så skal du asfalt hele vejen rundt om. Og så den vej ind mod Jordspilleren. Vi blev jo hele tiden bombarderet med alle de her tilbud om at købe alle mulige ting. Ja. Og der var sådan, altså, jeg vidste jo fra starten, at jeg havde sådan nogle energigels med. Jeg tror, jeg spiste 2 af dem på hele turen. Og resten, det var ganske almindeligt normal mad, som skulle til. Tue, er det ikke svært sådan at leve af gels udelukkende? Jo, det er det, men det kræver hård disciplin at spise energiprodukter så lang tid. Og jeg kan også godt lide, når du ligesom tager det her sport og de her, de her projekter, som udadtil virker urørlige. Altså jeg kan godt lige at få dem ned på jorden. Ja. Altså, jeg har jo ikke lavet den her tur med et filmcrew og en, og en ombygget autocamper med varme og alt sådan noget. Ved vores tidsplan, vi var lidt bagud for tidsplanen, så lige pludselig så kom vi for sent, eller de steder, hvor vi skulle spise aftensmad, jamen der var lukket, fordi vi var blevet forsinket i 2 timer. Og det kunne du godt vælge at se som, at det ødelagde projektet, eller gjorde det mindre, eller gjorde det sværere, men altså det var bare en del af den oplevelse, og det skulle være med. Så har du 2 venner for livet. Tak for god orden. Bliver det alligevel jul? Skal vi have nogle flere af dem der? Skal vi spise lidt? Så ved en nu, og hvad har vi så til hver? Hvad skylder jeg dig? Det koster en 10 stykke, det der. Jeg har aldrig solgt lidt af cola før, det er altid været halvt. Jeg lærte rigtig meget på den her tur. Blandt andet, at hvis du har løbet i regnvejr 6-8 timer om natten, og de sidste 4 timer, de har været uden noget som helst mad, så er det dummeste overhovedet, du kan gøre, at hælde 1 liter iskold cola ned i maven. Jeg er nødt til lige at lægge mig ind under dynen.
min ting der, du har røget en egen, kan du? Ja. Oj. Lige smugkigget i skabet, om der er ekstra et eller andet. Jeg tror, du skal være meget heldig, hvis der er noget. Men vi var også heldige med vores ven lige før. Men, ej. Altså. Det er fint, altså. Nej, jeg lukker og slukker. Nej, det er fint. Jeg skal lige... Det er sjovt, det her tur. Jeg begynder at løbe nu. Klar? Jeg skal se, om jeg kan følge med. Kan du se det? Jeg kan godt se, at du har sat farten gevaldigt op, ja, her på det sidste. Jeg begynder at løbe. Kan du se, at jeg løber? Det, der sker i praksis på sådan en tur, det er, at din hjerne den begynder at fucke med dig for vildt og gøre alt, hvad den kan for at spænde ben for dig. Ja. Og det er jo også et element af de her 10 år i det, med at gøre de her ting, som jeg har lært, det er, at altså, det er hjernen, der er den aller værste modstander, du har. Hjernen er jo en eller anden form for, har en eller anden beskyttelsesmekanisme, sådan at når du presser kroppen tilpas meget, så fortæller hjernen, så begynder hjernen at sætte i gang og sige, nu sender vi lige det og det der signal for at beskytte kroppen. Og der har jeg jo lært i de her mange år, hvordan jeg skal sortere i de der ting. Og det er helt lavpraktisk. Den er utrolig snu, hjernen, og den allierer sig med, det er meget forstand, den allierer sig med, hvem det skal være. Den allierer sig med maven. Ondt i knæene, i lysken, i hoften, ondt i den der knogle på siden af foden, som der ikke er nogen, der ved, hvad hedder. Smerterne, de kommer, fordi hjernen prøver at få stoppet det vanvid, som kroppen bliver udsat for. Så sender den signaler ud om, at nu går det ondt her, og nu går det ondt der. Når den begynder med det, så prøver jeg at vinde magten tilbage ved at minde mig selv om, at det er bare min hjerne, der prøver at få mig til at holde op med at løbe. Det får ikke smerterne til at gå væk, men de er ligesom lidt lettere at udholde, når jeg husker på, at det er mig, der har valgt dem, og det er mig, der bestemmer over dem. Ture, det går ikke ondt. Det er hjernen, der fucker med dig. Ture, kommer man til Skagen ved at ligge der og bare tjekke sin iPhone? Nej, det gør man ikke. Og chatte med sin kone? Nej, man kommer til Skagen, hvis man rejser sig op og så tager sine ting på, og så kommer afsted. Så det er lige der omkring, at vi gør det. Det kan jeg lige kigge på, hvis du kunne gøre det. Jeg synes, jeg er lidt småtræt. Du ser sgu også frisk ud. Tak skal du have, Jesper. I lige måde. Tak. Altså, det er jo vigtigt at understrege, at altså, det behøver heller ikke at være sværere. Nej. Og det behøver ikke at være et spørgsmål om at gå ned og køre dankortet igennem og købe alt det, der står i reklamerne, at man skal bruge. Altså, du kan sagtens gøre det den anden vej rundt, hvor du bruger det, du har, og så improviserer resten af tiden. Det kan rent faktisk godt lade sig gøre. Ja. Jeg har ikke ondt i benene. Det er godt. Fedt. Nej, ikke ondt i benene. Ikke. Der er bare nogle naturperler i Danmark, som er uopdagede, og som er ubelyste. Og så vil jeg gerne sende min sådan lidt provokerende sagt med en drillende, med drill i stemmen, holdning, at jamen, der er ingen grund til at partout skulle tage til England for at løbe i bjergene, eller tage til Frankrig for at køre det fede mountainbike, eller et eller andet, fordi vi har faktisk nogle helt sindssygt fede områder herhjemme, og et af dem er jo den der vestkyststrækning. Og så kan du godt stille spørgsmål, jamen hvorfor så ikke tage den over
hvorfor ikke bruge en uge på det, og så gå, eller et eller andet. Der vil jeg også gerne sætte, altså når det skal være, så kan du lige så godt gøre det. Så kan du lige så godt springe ud i det og tage et eller andet, som virker mere vildt, end du lige regner med. Så selvfølgelig skulle den tages i et stort hug. På et tidspunkt kom jeg derhen, hvor jeg sagde, nu kan jeg ikke løbe mere. Det vidste jeg. Der lavede et interview med TV2 Nord, og de ville gerne have, at jeg løb ved siden af bilen, mens de filmede. Og da de kørte, der havde det sådan, okay, nu kan jeg ikke løbe mere. Men der var stadigvæk 6-8 timer tilbage. Det er fucking nej, det er en hel arbejdsdag. Altså, det er helt fra, at du sætter dig ind i bilen, du kører så børnene farvel, og kører fra institution, og så hen på kontoret, og så er det hele dagen. Ja. Ikke? Og der havde jeg altså før det været i gang i 70 timer. Ja. Og når du så tager det sammen med de her praktiske perspektiver, der var, at du måske kan se de der 20 km hen. Det var noget nemmere, hvis du bare, okay, jeg skal derhen, og så kan jeg ikke, altså så skal du hele tiden dreje. Men det var bare, det var deroppe, når du går, og deroppe, hvor du næsten ikke kan se op i horisonten, så skal du en tand længere end det. Altså, og det er jo også, altså, der er det jo sådan noget timeglas noget, hvor din, altså din energi, den render sådan lige så stille ud, og du får mindre og mindre, jo længere du kommer frem. Ja. Og der var jeg heldig, at der havde jeg godt hold med min fætter Søren og Jesper, som var mit crew. Altså de var gode til at gøre det så let, altså gøre livet så let som muligt, når jeg så skulle have tanket op og lige holde en pause. Men altså det suverænt sværeste var bare, at jeg blev mere og mere træt, og jeg blev mere og mere ukoncentreret. Og jamen igen, det er jo fordi, jeg gad mindre og mindre, men det er jo fordi, hjernen den sender de her signaler og fortæller dig, at du ikke gider mere. Og til sidst, jeg var så træt af at spise. Den træk godt nok tænder ud, mand. Så er det imponerende, at du holdt tiden, ligesom vi gættede på, eller 10 minutter senere. Dumme svin, hold kæft, hvor tog det lang tid, mand. Ej Jesper, jeg er træt. Men nu er du til Hirtshals. Det var det, du glædede dig til. Det første gang, jeg har tænkt, at det kunne jeg ikke, det her. Så tænker jeg bagefter, det kunne jeg jo godt. Men det er første gang, jeg har tænkt det. Jeg hænger lidt med mulen, jeg kan ikke lide det, eller det irriterer mig, det går så langsomt. Det gør det da ikke. Nej, men det ved jeg godt, men det... Hvad har du regnet med? Ja. Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, jeg har regnet med, at jeg sådan kunne lunde det, men det ved jeg også godt op i hovedet, at det kunne jeg selvfølgelig ikke, altså. Men altså, som jeg har sagt før, altså, jeg er jo ikke løber. Det ville kræve, at jeg trænede løb meget mere. Det ville også stille mig op ved siden af en løber og bede os om at løbe ved siden af hinanden, så kan du se, at jeg er ikke løber. Så det var jo sjovt at bare ikke lave andet end det. Ja. Men det var også noget af det, jeg var allermest bange for, fordi når vi har været, altså jeg har jo mange gange været i gang 72 eller 80 timer før, hvor jeg har kørt med så lidt søvn, som jeg gjorde, og så lidt hvile. Men jeg har aldrig prøvet at løbe så lang tid, fordi til Adventure Race bliver du hele tiden, altså det kan godt være, at du har rigtig ondt i benene eller et eller andet sted, men du ved også hele tiden, okay, det er måske kun 6 eller 8 timer, så skal du skifte, så skal de lige over sidde i kajakken, så bliver du smadret et andet sted, men du får trods alt aflastet. Hvad? Det var det, du ville have. Slam! Skal være stille. Ja, musestille. Hej alle sammen, det er Ture her. Jeg er nået til Hirtshals nu. Jeg har løbet 330 kilometer, og jeg har så sygt ondt i mine fødder, at jeg har simpelthen besluttet, at turen den stopper i Hirtshals. Mens jeg lige drikker en kop kaffe her, og så kører jeg videre lige om lidt. Kæft, hvor er det skidt. Det er naturtalent, det der. Det kan ikke holdes nede. Men Ture, hvis ikke du har mobiltelefonen med, så havde du været i Skagen nu. Har du tænkt på det? Mens jeg lige drikker en kop kaffe her. Så sidder du selv og griner af det. Det er det dummeste. Hvor er det skægt. Vi har alt fra det sædvanlige til en pizza. Har I pizza? Ja. Aflever. Ej, ved I hvad? Hvis I har sådan et stykke almindelig rugbrød, og så bare... Hvor er du så? Fuck! Hvad, mand?
Så var det der mundskyld, det var med mundskyld. Ja. Nej, er den er lun også? Det kunne jeg ikke finde på. Men... Prøv at høre, I er simpelthen for gode, ja. Der skal ikke så meget til at gøre dig glad. Nej. Det er behovspyramiden. Ja. Pizza bolognese. Og wifi, det er der skruet lidt ned for den her uge. Har vi noget kaffe? På ham? Ja, der står en termokan lige foran dig, men jeg er sikker på, Sørman han hælder op. Ja. Nej, ved du hvad, jeg skal ikke have kaffe nu, så kan jeg ikke sove, når jeg kommer i seng. Du skal køre hjem. Er det ikke dig, der har vundet lov med at køre hjem? Det var så dumt. Men det er jo i bund og grund bare et spørgsmål om at tage de der ting på, og så bare komme afsted. Altså, det er ikke udstyret, der gør, at du bliver god til at løbe. Det er det altså ikke, og det er ikke udstyret, der gør, at du kan løbe, at jeg kunne løbe i 78 timer. Ej, jeg er færdig. Ej. Det er ikke ud til enden, jo. Nej. Vi skal ud og vende, jo. Hvor er det henne? Vi skal ud på enden af grenen her. Der er 12 meter ude. Da jeg kom op på toppen der jeg kunne simpelthen ikke mere. Jeg har ikke prøvet det før. Der var jeg meget lidt kæk. Ja. Det var nok et af de mindre erhverdige øjeblikke. Ja, så tror jeg ikke, du kan komme længere. Fuck! Sådan! Lige der! Ja, lige præcis. Tak skal du have. Nå, timer stop. Har du låst den også? Ja. Yes. Delete exercise. Nej! Og er det godt, at den siger memory used 100%? Det er ikke noget godt tegn. Det er helt nyt ord. Så da jeg lå i bilen, da vi kørte hjem, der var jeg også, jeg vågnede efter jeg lagde mig til at sove, og så vågnede jeg nok efter en time. Og der havde jeg overdrevet ondt i mine fødder. Ja. Og normalt, når du får ondt i fødderne, så har du for eksempel, du kan godt have sådan en pulserende smerte, hvor det dunker lidt, og så smerter det. Og så kan det godt smerte rigtig meget, og så pulserer det sådan lidt. Det kan du have. Ellers kan du have det, hvor hvis du bare bevæger dig sådan en lille fiber, så gør det naller. Ja. Men det jeg havde, der vågnede jeg bare, fordi det bare gjorde ondt i mine fødder. Ja. Det har jeg aldrig prøvet før. Der var faktisk måske henne i nærheden af at være en lille bitte smule ynkelig, da jeg lå bag bilen og begyndte at skrive til de læger, jeg kender. Jeg tror. Der troede jeg havde ødelagt noget. Det skal lægestanden så have, fordi hvis der er noget, de ikke nødvendigvis gør rigtig meget i, så er det ynk. Ja. Fordi jeg fik jo heldigvis bare at vide, at det der er sket er, at du har tabt sutten. Og nu skal du sætte sutten i, og så skal du bare flette næbet. Ja. Jeg vil gerne have, at folk ser filmen, og så vil jeg ikke have, at de går derud fra og tænker, så nu skal jeg løbe langs, nu skal jeg ud og løbe langs vestkysten, fordi det vil jeg bruge 3 år på. Jeg vil gerne have, at de tænker, var det fedt, mand, nu laver jeg et eller andet. Om det er cykle en lille tur, eller gå en lille tur, eller hvad fanden det er, det er næsten lige meget. Bare at de ligesom bliver smittet af det der med, at man kan godt springe ud i nogle ting, uden at det er 200% koreograferet. Har du snart om Torben Lind? Nej. Fordi... det er svin. Ja.